Nogle børn mærker verden lidt mere. De hører det, vi andre næsten ikke lægger mærke til. De ser det lille blik, den lille bevægelse. De mærker stemningen i et rum, før nogen har sagt et eneste ord. De tænker hurtigt, føler stort, opdager meget. Og nogle gange bliver verden simpelthen for meget. For høj, for hurtig, for fuld af forventninger. Sid stille, hør efter, skynd dig, koncentrer dig, prøv igen. Men så møder barnet en hest, og hesten siger ikke, skynd dig. Hesten siger ikke, du burde kunne her. Den spørger ikke, hvorfor barnet ikke bare gør som de andre. Hesten står bare der. Trækker vejret, mærker, lytter. Og måske er det netop derfor, de forstår hinanden så godt. For heste oplever også verden med hele kroppen. De lægger mærke til bevægelser, spændinger, åndedrættet, energien omkring dem. De mærker det, før vi når at forklare det med ord. Og når et barn, der mærker meget, står ved siden af en hest, der mærker meget, kan der ske noget helt særligt. Verden bliver langsommere. Ikke fordi nogen siger, nu skal du slappe af, men fordi kroppen opdager, at den kan. Barnet mærker varmen fra hesten, Hør den tykke hø, mærker pelsen under fingrene, hør hovene mod jorden, ser et øre, der vender sig, en mule, der søger kontakt, et åndedræt, der bliver dybere, og uden en eneste lektion begynder kroppen at lytte. nogle af de børn, Der kommer til os, har haft et stort behov for nærhed, helt fra de var små. de ville bæres, Være tæt på, mærke et andet levende væsen. helt tæt på kroppen. Og måske er det derfor, det føles så naturligt, når en hest en dag bærer dem. Ikke fordi ridning er mål, det er den faktisk slet ikke, I vores hesteskole, men fordi der kan være et øjeblik, hvor hele barnets krop siger, ja, her må jeg være. her bliver jeg båret. Og derfra begynder noget andet, for lidt efter lidt skal barnet opdage, Jeg kan også bære mig selv. jeg kan mærke, når noget bliver for meget. Jeg kan mærke, når jeg har brug for en pause. Jeg kan mærke mit ja, Jeg kan mærke mit nej. jeg kan mærke, hvornår jeg skal gå tættere på, og hvornår jeg skal skabe afstand. For det er præcis det, hestene lærer os. En hest taler hele tiden, med øjnene, med ørerne, med kroppen, med afstanden, med bevægelsen, spændingen, med roen. Og børnene lærer at lytte, Ikke kun til hesten, men til sig selv. I hesteskolen Ærø lærer vi derfor ikke først og fremmest barneriget. Vi lærer dem at være sammen med heste, at observere, at vente, at mærke, at forstå, at spørge i stedet for at bestemme, at opdage, at et nej ikke er ulydighed, men information, at relation ikke skabes gennem kontrol, men gennem kommunikation. Og pludselig handler det ikke længere kun om heste, for barnet tager noget med sig hjem, evnen til at mærke sig selv, til at opdage. det her føles godt, det her gør ikke. Jeg har brug for hjælp. Jeg har brug for ro, Jeg vil gerne prøve. jeg tør ikke nu, Dans på mig. jeg klarer nu Det store ting. at lære som et lille menneske. Og måske behøver vi det ikke altid. Lære barn at passe bedre ind i den verden vi har bygget. Måske kan vi også give dem steder
For deres måde at mærke verden på giver mening. Et sted med pels mellem fingrene, Hø i håret, mudder på støvlerne, små panier, store heste, dybe og med drag og masser af tid. For nogle gange skal et barn først opleve, hvordan det føles at blive båret, før de kan lære at bære sig selv. det er det. Hestene kan, og det er det, vi ønsker at give videre i hestens gode nærø.